Det her, det er en planlagt katastrofe. Først vil jeg gerne lige have dig til at give en vurdering af, hvad konsekvenserne vil være for vores fjorde og for vores indre farvand, hvis det er, at aftalen lander på det laveste reduktionsmål, altså de her 12.900 ton om året. Ja, det er sådan, at forskellen mellem de her scenarier, de ligger i farvandet omkring Fyn. Det er Lillebælt, Sydfynsk og Øhav, nogle af de østjyske fjorde og Storebælt, at forskellen er. Og i mange af de her områder, der siger man nu fra Finansministeriets side, jamen her er der sådan set ikke noget problem, havmiljøet er helt fint, der er ikke noget behov for at reducere kvælstofudledningerne. Og det er jo, hvad skal man sige, fuldstændig afkoblet fra virkeligheden, fordi vi har lige set nogle billeder, hvordan at der ikke er noget liv derude, specielt faktisk i de her områder, altså det sydlige Lillebælt er noget af det, der er allerhårdest ramt. Så den her fremstilling af, at det sådan set er helt i orden i nogle af de her områder, vi ikke skal reducere kvælstofudledningerne overhovedet til dele af de her områder, er jo helt afkoblet fra virkeligheden. Det her, det er en planlagt katastrofe, fordi vi har vidst det her, at det gik den vej, og vi har ikke gjort noget. De sidste 25 år har vores kvælstofudledninger været de samme på et alt for højt niveau. Så det her, det er fuldstændig efter den drejebog, vi har lavet, politikerne har lavet. Man har ikke ville skride ind over for det her problem i de sidste 25 år, og vi ser nu ind i varmere vand og højere nedbør, og så går det kun nedad for havmiljøet.